Velkommen til Udon Thani her i Thailand. Som sagt, vi er jo i gang med at lave de her erindringer fra min tid i Thailand. Og lige nu her på videosiden, der er vi kommet til den tid, jeg kommer til Isan. Isan, det er jo det nordøstlige Thailand. Der kom jeg jo til midt i 90'erne og så op til ca. 2002. I dag var det rent faktisk meningen, at vi ville køre ud og filme ude på nogle af de steder, som jeg har været. Jeg har prøvet at undersøge lidt mulighederne for at komme ud og filme de rigtige steder, så vi kan få location på, og vi kan se med vores egen øjne på videoen, hvor gjorde Holm det, han gjorde. Sådan at hvis du står overfor og så skal til Thailand med konen, eller bare på ferie, eller du skulle bo, eller hvordan du har en eller anden idé om at skal til Thailand, jamen så vil der være nogle informationer her, som du kan bruge til noget. Men vi kommer ikke ud at køre i dag, så det bliver bare en ganske almindelig opdatering her fra Ruizhuk Hotel, som er på ringvejen inde i Udon Thani. Det er også et dejligt sted at være. Det her, det er et sted, hvor vi faktisk bruger til at mødes med de danskere, der sådan taler sammen på nettet her. Hvis vi kommer til at mødes i Udon, så mange gange der taler vi om at lige lave en lille grillparty, eller lige lave et lille møde, få en øl, tage en svømmetur, eller hvad man har lyst til at lave her på Luiso. Så det er det sted, vi ser på lige nu. Som sagt, der kom jeg til barndugen der i midten af 90'erne, og jeg kan huske, der var en episode, da jeg kom ind i den her familie, så var det her selvfølgelig, det var jo bønder. Og jeg var så med ud at se nogle af de her marker. De lavede jo meget ris, og de lavede forskellige frugtplantager. Jeg blev så lidt varm på at prøve at lave en mangofrugtplantage med mangotræer. Og jeg fik snakket med familien, de sagde, det gør du bare. Der var en 4-5 leg, det er sådan en okay stykke at prøve af på. Så jeg røg ud til en gartner og fik købt nogle træer. Jeg tror, det var 100 træer eller sådan noget. Fik det pløjet og fik det boret nogle huller og lagt noget muld i og sat de her træer op. Jeg var stolt som have, stolt, at jeg havde været ude i Thailand og lavet sådan en mark her med plantage. Det var jo helt fuldstændig stort for mig. Jeg tager hjem til Danmark igen og arbejder via med entreprenørfaget. På det tidspunkt, der var jeg jo i gang med at lave ejendommen. Udlejning, køb og salg af ejendommen, så det skulle jo passes. Så hver gang jeg rendte kold for penge i Thailand, så bare hjem og så lave et hus, for det op at køre, for det lejet ud og få det solgt. Jeg havde en god kredit i banken, det var nemt at lave penge for mig dengang. Jeg kommer til Thailand igen, og jeg kan se, at græsset det er sagde blev så højt her. Jeg spørger, hvad gør vi her? Vi kan jo ikke bare begynde at slå det her med en læ, det tager jo simpelthen alt for lang tid. Nej, men det sætter man nogle folk til. Og der har jeg nogle billeder hjemme, jeg vil prøve at lægge ud omkring det. Så går de i gang med de her maskiner med sådan en propel på nede i enden af sådan, ligesom sådan græstrimmer, det er det vist på dansk. Og vi får det slået, og træerne de begynder at vokse op. Og jeg bliver satme glad, jeg kan begynde at se, at der kommer frugter på de her træer. Jeg tror, det går en 2-3 jeg tror i 3 år, så kommer vi ud til Thailand. Så på et tidspunkt ser vi hjemme ved familien her, så kan jeg se, hey, der skal der en masse røg derovre. Det er over omkring af, hvor vores marker er. Lad os da lige prøve at kunne se, hvad det er for noget. Prøv at knalde den, og så ud til marken. Ganske rigtigt, det står simpelthen bare i flammer det hele. Der omkring nytår, januar og februar, der har de meget med i Thailand at brænde marker af, efter de har høstet. Og det samme gælder så her, hvor jeg var med det her plantage. Der var jo rimelig høj græs, og det var jo tørt. Det er jo tørkeperiode der i januar. Det hele stod i flammer. Alle træerne, de var jo fandme svind af. Jeg var simpelthen bare ked af det. Jeg var både tosset og ked af det på samme tid. Så jeg forlanger, at vi går til politiet. Jeg er jo dansker, og jeg gør jo, som man gør i Danmark. Vi skal bare hen til politiet og have det her meldt til politiet. Og min familie, de siger, men det skal man lige passe lidt på med, fordi det er jo Thailand. Og jeg sådan lige, jeg har brugt tid, og jeg har brugt penge på det her. Det er jo egentlig småpenge, men det var følelsen af, at de havde bare brændt lortet af, uden at sige, hvem det var. For der var sgu ikke nogen, der stod og sagde, hvem det var. Så vi røg til politiet, kom ud. Og så politiet, de har jo selvfølgelig et efterforskningshold til brand. Og det sker så det, at de finder ud af, at branden er startet over ved en nabo, en ældre dame.
har siddet og lavet klisteris på bål. Og det bål, det har fået noget vind, bum, så er det tændt noget græs, og så er det løven hernede til mig. Nå, men så er jeg jo godt tilpas. Nu vidste vi jo, hvor vi skulle hen, og så have fat i de her mennesker. Vi skulle have det her erstattet. Det var jo mange penge, efter min mening. Og vi kommer hen til den her dame, og hun siger, jamen det kunne ikke passe, det var hende, og det havde hun ikke set, og det ene eller andet. Og... Jamen så siger politiet, jamen vi kan godt se, det er startet her, men vi har jo ikke taget ind i at se og tænde det, og vi har jo ikke det ene eller andet. Og... Det korte og lange, det er bare, at det endte med, at der var ikke nogen, der ville erstatte det, og min familie, de ville nærmest sådan, ej, det er også lige mig, der skidt med det, og det endte med, at der kom ikke nogen sag ud af det, og det endte med, at det var næsten mig, der skulle sige undskyld til den familie, der havde lavet ild. Og sådan er det mange gange i Thailand, kan jeg bare lige sige, at hvis man kommer ud for et uheld, eller man kommer ud for en eller anden forseelse, man står som udlænding over for sådan en thailandsk bondefamilie, der ikke rigtig har nogen kontanter, de har nogle marker, de har nogle overlevelsesgartnerier, kan man sige, så skal man passe på med at komme til at forlange, ligesom det danske. Der skal man lige bruge lidt tid på at høre efter, hvad thailerne de siger. Med hensyn til, hvem er det, man står overfor? Er det en ældre dame? Er det en middelalderen dame? Er det et barn, man står overfor? I Thailand der kører det hele i kategorier med alder. Og det her, det var en ældre dame. Så i bund og grund kunne jeg slet ikke tillade mig at stå og tale negativ eller med høj tone til den her dame. Og det var jo det, min familie de var opsat på, at jeg lige skulle være opmærksom på. Så jeg fik jo at vide, det går ikke det der. Det kan vi ikke. Så alt i alt, så er der jo kun tilbage lige koden hernede at sige, hvis du kommer til Thailand, og du starter noget op, og der sker et eller andet, hvor du jo godt ved, at det ikke er din skyld, men nu når vi er i det system, som vi bor i her, det er den kultur, vi er i her, så vil der ikke kunne komme noget erstatning eller noget tilbagebetaling ud af det. Så lad være med at gøre noget ved det. Det er bare det, jeg lige vil sige. Men her, vi kommer ud og ser det stadig, som jeg havde med den her plantage, når vi kommer ud og kører igen. Vi skal lige have Montana op og køre igen, han har fået feber. Så jeg regner med i morgen, i overmorgen, da han er op og kører igen. Jeg vil i hvert fald gøre alt for, hvad jeg kan, lige for at skaffe ham noget medicin. Måske tage ham tur til læge, hvis det er, han er interesseret i det. Ja, men jeg har oplevet mange, mange sjove ting her i Thailand, og sat mange både i vandet. Så derfor er der nok at gå i gang med, og jeg glæder mig også til at komme ud og lave en masse videoer. Jeg kan prøve at få en forklaring sat på, og en årsag, og alt det der, så vi kan få den her bog ligesom realiseret på video. Og jeg er også glad for, at alle de følgere, jeg er også glad for alle de medlemmer, der er kommet med i gruppen her. Jeg regner med, at vi kan få en opfordring på 1000 mennesker. For jeg har en kraftig fornemmelse af, at der er mange tusind mennesker, der har noget med Thailand at gøre, eller der står overfor og gerne vil til Thailand. Jeg kan se mange gange, når man kommenterer på videoerne, så sidder man hjemme i Danmark og kommer med en comment, så kan jeg ligesom mærke, når manden eller konen eller den familie, de sidder hjemme i Danmark og vil gerne til Thailand. Og derfor synes jeg, at det er vigtigt, som jeg skrev i går, at mine 31 år, de skal jo ikke fryses ind, de skal ud og fortælle. Så jeg er også glad for, at I skriver til mig på Messenger, og jeg har også svaret alle de spørgsmål, der har været der indtil nu. Og det vil jeg selvfølgelig også blive ved med. Der vil også komme nogle videoer løbende sådan hen ad vejen, hvor jeg fortæller det her Batuban. Batuban, det betyder nutid. Det vil sige, at hvis jeg møder et eller andet lige nu her, som er forskelligt fra det danske, så starter jeg videoen, så fortæller jeg og filmer det. Men ellers så vil jeg køre tilbage i tid, fra der, hvor vi startede i 1987. Og det var jo så Bangkok. Og indtil jeg kom op i de her midten af 90'erne. Ja, så lige i starten af 90'erne, der var det grill. Det var Vejle. Det var Thailands grillbar, restaurant. Og så kom vi i midten af 90'erne, så startede jeg med at komme til Isan. Isan-området, det er der, jeg sidder nu, og det er også der, jeg er i gang med at skal til at filme. Fra midten af 90'erne op til 2002. Det er slutningen af det kapitel. Men lige nu vil jeg bare sige tak, fordi I kiggede med lige på den her update her onsdag morgen her i Udon Thani i Thailand. Klokken er morgen. Den er lidt i 9 måske. Vejret det er allerede 28-29 grader. Det er rigtig lækkert. Man kan se solen, tror jeg, vil tit frem her i dag. Så alt i alt, det er rigtig lækkert vejr til at lige tage en tur i poolen her senere. Men jeg vil sige tak, fordi I kiggede med, og så ses vi hen ad vejen. Så var det kap.